God dag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn er Carsten Karme. Jeg håber, jeres dag den er lige så fabulous som min. Vi er tilbage igen med endnu et afsnit, der hedder Witcher 3. Vi er kommet hertil, hvor vi skal wandering the darkness. Efter at vi har fundet hende heksen sidste gang, som så viser sig at være hende sorcereren Kira, så har vi fundet ud af, at finding Ciri in Velen, det viste åbenbart at være hårdere end sådan lidt umiddelbart at fange en swallow. På, altså en svale på en regnværsdag. Ifølge Kira, så er der en elven smed, en elven mage, som der har forsøgt at track, altså finde en meget bestemt swallow. Swallow, det er Ciris tegn. Ligesom, har han fundet hende? Det ved vi ikke rigtigt. Det ved han noget omkring hans skæbne, og Geralt vidste, at han var nødt til at finde ud af det, så og Kira, well, hun havde nogle andre uafsluttede forretninger, som hun havde med den her mage, så derfor så har The Witcher og The Sorcerer, så har de besluttet sig for, at de skulle tage en rejse sammen ind i mørket for at finde denne mystiske elf i hans underjordiske underground. Jeg kan godt lide den måde, som at questen den er blevet beskrevet på. Det er ligesom som om at sidde og læse sådan en ligesom at sidde og læse en bog eller et eller andet. Altså der er sådan lidt sådan lidt nogle spørgsmål og nogle ting og sager, som gør, at det bliver fedt, når man sidder og læser det. Og hvis man tager nogle af de lidt længere hernede af, nogle af dem, som at vi har completed, hvis vi lige tager den her, så kan man se, hver historie starter et eller andet sted, og denne her, den starter i et gæsterum i Cara Morhen. Altså sådan nogle ting, så altså, synes jeg faktisk, det er super, super fedt, og det får man noget mere med. Men vi skal follow Kira ned i det her sted her, så det gør vi da. Vi følger der bare efter hende ned i det her mørke her. Det er da bare super, super fedt. Jeg håber ikke, det er alt for mørkt. Der var nogle dried fruit, dem tager vi også lige. Vi kan måske... Kan vi indgive den her? Det kan vi. Så kan vi få lidt lys. Så kan vi se noget. Jeg håber ikke, at det bliver alt for mørkt, mens vi er her nede i mørket her, så I kan, rent faktisk kan se med. Der var også min skattekist. Og dark iron. Det var en god kist, den her. Er der andet lækkert hernede, at vi kan... Okay, hvad sker der nu? Nej. The Wild Hunt. The Wild Hunt, yeah. Phantom Riders? That means... I thought they didn't exist. Feast your eyes on the non-existent then. Got a navigator with them. What? En hvad for en? Ja, en navigator, det er selvfølgelig en eller anden. I'd rather teleport us home. Do you really mean to follow them? Teleport, hurry up. Not sure I like any of this. Ikke lige portaler. Damn portal. Where Kira is now. Ej. Jeg kan ikke lide det her. Det er mørkt hernede. Der var også en skattekist her. Åh, cool. Og et par bukser. Fint, så tager vi. Vi drikker lige den der. Nej, skal vi nu til at svømme? Der er... højre eller venstre? Det er lidt lige meget. Swim swift. I den der retning der. Stadigvæk swim swift. Vi må
må hellere tage det der op. Så kan vi gå den her vej. Vi kan også gå den her vej her. Vi går den her vej. Flere af de der bæster der. Sådan her. Bæst. Og blod og de her drowner brainer en tunge. Der er en kiste her. Men noget mad og noget drikke. Hvad var det? Lad være med det, du er da mega klam. Nu smider den ting i hovedet på os. Hvor blev hun af? Kira? Der er sådan en kiste der. Super fint. Hvor blev hun af? Hvor kom vi fra? Lille Aske! Lille Aske! Geralt! Hvad nu? Geralt, do something! They're crawling out of those holes! Use the sign or perform anything! Stay calm. They're only rats. I hate rats, rats! Jeg kan heller ikke lide hårdere. Gå væk. Get them off! Ah! How do you like that silver? Så døde du. Oh, wow, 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 wow. Ja. Min døde næsten af nogle rotter. Fedt nok. Dør vi næsten igen af rotter. Jamen, så hop dog. Meget lede rotter lige. Are you afraid of rats? Could have annihilated them with one spell. Fine. Won't say anything. So what happened to you? There's something here. Something that distorts teleportation. I've no idea how they managed to get to the other side problem-free. Wild Hunt's teleportation magic is different. Got specially trained mages for that. Navigators, they call them. They can have three helmsmen and a parrot for all I care. I'll not risk that again. Let's go. Found Wild Hunt got a good head start on us, but we still stand a chance. Have you gone completely mad? We must leave here at once. I gotta know what the Wild Hunt's doing here. But we came to find the Elven Mage, not fight the Hunt. If they reach him first, we won't get a chance to talk to him. Besides... Go on, finish. Wait, you've got some special interest in the Hunt. Is this about Ciri? There's something you've not told me, isn't there? Come with me and maybe I will. Are you always like this? I'm beginning to feel sorry for Triss and Yen. Oh, very well. Let's go. Gvella Glan. Inventory.
Godt. Nå, hvor skal vi så hen af? Vi skal nok den her vej, så åbenbart. Lorena Lunet. That's him. That's the elf. Lady. What was that? An illusion? No. A morphotic projection. A what for no? A projection? A what projection? Something akin to a postbox for mages. Much safer than an ordinary letter, which anyone can intercept en route to its recipient. Men det var en besked. Message was definitely for Ciri, daughter of the Gull, Laura Doran's heir. Indeed. It is what the elves would title Ciri. But what was the bit about the sign of her sword, a riddle? Yeah, not a hard one, though. Not if you know Ciri named her sword Tireo, Swallow. Come now, who aside from you would know that? Might have been the point. Your elven mage secured the passage, hid it, so that only Ciri could find it. He failed to foresee that someone like you would show up. Nevertheless, I think he was expecting uninvited guests. Made some preparations. Let's hope the Wild Hunt ran into some obstacles. Jeg har på fornemmelsen, at vi ender med at skulle slås med Wild Hunt på et eller andet tidspunkt. Det kan være, vi lige skulle huske at meditere, så vi kan få os nogle potions og sådan nogle ting, især undervejs. Vi samler lige nogle af de her svampe her undervejs. An old elven port. Must have been how they got here by sea. I wonder how long ago that was. Der er rates and super fedt. Flere hernede af, så det bliver hyggeligt der. Det er godt, vi har noget mad. Et bagt æble. Ja tak. Survived, and wounds heal awfully quick on young witchers. Come on. Jeg tror, vi skal den her vej. Swallow. Seems we're headed the right way. Der er vi den her vej. Lidt skidt, hvor silversort er gået i stykker. Og en mere af de der dividutter derovre. Look, it's rather similar to that other pillar with the projection. Forda sol esser in. Sirel, ni forda sol esser in. Hail Kelpie. Kelpie? Does he mean that sea monster? Nope. No, that's what Ciri named her mare. Horse could apparently gallop like a demon. Good name for a horse.
So, shall we look for it? Der er i hvert fald mærke igen, den der. Gavella Glan. Jeg kan ikke komme derop. Drawing of a horse. Clue for Ciri must be. Nå, Kira, er du klar til at komme ned i sundetur? Åh, væk, vi skal svømme alt for langt. Kan vi eventuelt det? Sådan der. Det var faktisk meget fint. Så kunne vi, det var meget heldigt at komme i tanke om, at vi måske havde sådan en. Well, now I know what distorted my effort at teleportation. This very portal. And I know why I landed in that drowner nest. You should be pleased to emerge from the portal in one piece. And everyone still wonders why I hate to be teleported. Swallow. It worked! Come! Sure it's safe. Of course! The Elven Mage prepared this passage for Ciri. Come on now. Gavella Glan. It's grown awfully quiet. Is that bad? A bit like the calm before a storm. Der er et eller andet derhen, men det ser jeg ikke specielt. Det hopper en lille smule op og ned. I kan ikke have aning, hvad det er. Spectre Oils, Necrophagia Oils og Cursed Oil. Yes, yes. En golem. I've a bad feeling about this. Tyrael not recognized. Destroy the intruders. Det hjælper så meget, når du står den der. Shit.
ikke at hoppe, når jeg gør det der. Kan vide, hvad kan vi måske prøve at bruge mod? Powder og noget monster essence og et golem. Får man ud af sådan en der. My intuition's a fine instrument, Witcher. Don't underestimate it. I've some very good feelings about you, for instance. In several domains. Okay. Der er ikke en kiste hernede eller andet. Nej, ikke. Der var noget her. Hangman's. Dwarven Spritz. Noget sådan en der. Og svær. Og Willen Dictations. Awesome. Det spøjser, at det er Værium i stedet for en Gollum. Kan vi vide, hvor langt vi er ved at være? Hvor langt er vi? Jo, fik her knap. Hvor langt er vi for at stige level? Vi mangler stadig 300 points eller sådan noget. Okay. Once you finally find Ciri, what will you do? Any plans? Depends what she wants. Imagined it. How it will transpire. What will she say? What will she look like? Uh-oh. Have that feeling again? Oh, en gargoyle. Hvad kan den? Det prøver vi lige igen. Det kan ikke passe, vi ikke kan slå en gargoyle ihjel. Der må være noget lækker loot, når der er sådan en kæmpe stor sag. Sådan en stor djævel lige ved siden af. Det prøver vi lige igen. Men den er jo lavet af sten. Det kan være, at vi skal prøve med Gwyn i stedet for. Sådan lige umiddelbart. Men det går lidt bedre med de her monster her den her gang her, end det gjorde sidste gang. Det gik også forholdsvis okay med den her Gollum der. Den Jeg skal bare huske at dodge en hel masse, og så kan man fast attack den, og så når den sådan står med ryggen til, så lige give den en enkelt dab med noget strong attack. Nu var strong attack jo ikke lige det stærkeste vi har, men ja, altså vi får jo experience points hver gang vi slår nogle monster ihjel, så jeg tænker faktisk, at det er ret væsentligt, at vi lige husker lige at gå lidt efter de der. Og men der var lidt for mange af de der rage dernede, den der killer der, så vi fik måske ikke lige helt gennemsøgt det, som vi skulle. Kan vi vide, om vi så stadig lige skal have fingrene i den her? Ja, det skal vi. Så der er ikke kommet noget nyt i den, så det tager vi bare igen. Det er godt nok et svært, men det kan vi ikke så meget. Min intuition er et fint instrument, Witcher. Don't underestimate it. Det er meget fin kompensation, de har samtidig med, at de løber rundt her. I've some very good feelings about you, for instance. In several domains. Godt så. Spørgsmål, altså vi kan jo selvfølgelig bare løbe hernede af. Det var dernede, Gollum den var. Så det vi gør nu, det er, at vi gør lige sådan her, og så siger vi lige save game, sådan, så vi kan gøre det samme en gang til, og så siger vi, så tror jeg, at det skal være den der, vi lige gemmer den over, yes yes. Så er den der, og så går vi lige tilbage igen, så spiller vi igen, så løber vi herind, og så finder vi lige ud af, om ikke vi kan slå den der ihjel. Og jeg tænker måske faktisk, at Gwyn måske kunne være det bedste, specielt når han laver de der hoppe ting der. Imagine it, how it will transpire. What will she say?
What will she look like? No. I'm sorry for getting ahead of myself. Uh-oh. What? Got that feeling again? Man skal huske at hoppe. Og så skal jeg huske at smide mit Gwen. Lad dig lige vinde i slammen. Vi har ikke rigtig mere mad, vi kan drikke og spise. Eller vi har ikke rigtig flere swallows, så vi spiser lige noget. Vi tager lige noget... vi tager noget tørre... Vi tager nogle tørre nødder. Consume. Det kan vi så gøre, mens vi er i kamp. Okay, kan vi så flytte den ned i den der? Acceptere, det kunne vi godt. Og så kan vi gå herned, og så kan vi gå herind, og så kan vi gå herud, og så går vi sådan her. Så får jeg den lige fra stask. Åh, den er stående. Woohoo! Hvad er sket der nu? Ej nej, nu skal vi lige loot. Så fik vi Morar Runestone, og vi fik noget powder igen af det der. Vi fik noget iron ore, vi fik golem harp, vi fik noget golem dust. Super, er der noget spændende herinde? Der var faktisk en kiste herinde. Så der var nogle bogs, og der var nogle flipbogs, og der var noget øl. Ja ja, noget laser scraps, silver ore, salpeter. Det var faktisk ikke en... det var jo ikke nogen helt skidt deal, vi fik lavet ud af lige at løbe herhen og så klap til den der. Men spørgsmålet er, om vi ikke lige skulle sætte os ned og så lige meditere en, lige lidt inden at vi løber videre, sådan så at vi ikke skal ikke er afhængig af tørret frugt. Det tror jeg lige, vi gør. Vi sætter os lige ned og mediterer en times tid. Det der. Sådan der. Så skulle vi gerne have fået os nogle nye swallow og sådan nogle ting, jeg sagde. Sådan der. Så kan vi gå herind under, og så kan vi tage inventory. Så skulle vi meget gerne have fået nogle nye potions. Oh, det var jeg lige her. Så vi ikke lige er dødsens afhængig af... Sådan der. Så er vi ikke dødsens afhængige af at drikke og skal spise tørre nødder og frugter og sådan nogle ting. Så sådan der. Det var sådan set okay. Det gik jo fint nok. Sådan der. Vi lige tænder det der også. Teleport over there. We must activate it quickly. I have a feeling another golem's about to surprise us. Another swallow. Look, it worked. Come on. Fedt nok. Det virkede igen. Du gik for, så du tager lige alle testene, hvis der er endnu en golem. Det håber jeg ikke, der er. Åh, men det gik jo. Det var så meget cool. Det var ekstra lækker loot, den vi fik ud af det. Look, we've managed to cross the bridge. This is where we saw the wild hunt. Great. Means they're way ahead of us. Come on. Gavella Glan. Hun laver sådan noget lysnød, tror jeg da. Wild hunt. Definitely. They destroyed the mage's sentries. Did you come here for a friendly chat with the elf? Meaning you ever thought they might have? Altid noget, de har slået med, som vi ikke skulle slås med. Det var jo sådan set fint nok. Jeg håber ikke, de bliver levende nu. Froze them before they could attack. Jamen, jeg er stadigvæk sat ild i alt det her. Gejl her. Hvad sker der nu? Shut up! Vi er lige måsen af dem. S.I. Isa. Tada doi milin jama. Run!
Det er jeg ikke helt overbevist om, det er super godt, det der. The white frost, mage from the hunt summoned it. Can you see all those cracks it's blowing through? They're too far. We must get closer. I shall shield us with Demetia Crest Surge. Stand at my side. Darian Lenoy. Og hvad skal vi så? For liv. Hey, Nicola. We must close them. Want me to go? I'll do it. Just cover me. Ja, kom. Okay, det her det bliver interessant. Wow, vi skal blive herinde, kan man. Ja, det går hen og bliver en interessant lille omgang, vi har gang i her, kan jeg mens vi lige går her, så tror jeg, at vi lige vi tager lige sådan en her, mens vi lige går det her lille stykke her, så kan vi få lidt af træk her, mens vi lige går. Så kan vi gemme lidt på Swallow, for jeg har absolut sådan en lille behov for det lige lidt. Så skal jeg så bare lige i den her cirkel her. Så kommer vi nok derovre til. Hey, Nicola! Godt det, når vi skal lave bomber. Det er okay, Kira. Ej, koldt. Lige når vi kommer ud for det her, så bliver det mere blå. Hey, Nicola! Jeg tror ikke, det bliver meget større, det der kommer ud og ud herinde. Det er klart, de her små hunde. Det virkede. Om så kan vi vel rundt og loot dem. What's wrong? It'll pass. That took a great deal of power. If you can't go on. You can't leave me here. I'd never do that.
We'll have to be able to say we could stay here a while and rest. I know. We must go on. They blocked the passage. Maybe I can try. Leave it to me. Der var også en kist. Men jeg tænker faktisk, at lige mens vi lige løber rundt og looter her, og det var bare vand. Fedt nok. Og en fesen omgang. Men masser af sulfur og sådan nogle ting, vi sagde. Sulfur skal vi bruge til... Ja, vi skal nok fange, bare roligt. Jeg tænker ikke, der sker så meget ud over det. Men mens vi lige løber rundt og gader. Rotten flesh. Klamme. Monster Savalaiva, og hvad har vi ellers sådan noget? Altså, de har masser af sulfur, som tænker sig, og det er ret lækkert i forhold til, at vi skal lave bomber og sådan nogle ting. Så det skal vi i hvert fald, ja, vi kan i hvert fald bruge det til at lave bomber med, så vidt jeg lige husker. Det der rotten flesh, der, det ved jeg ikke lige helt, eller ja, det ved jeg ikke lige helt, hvad vi skal bruge til. But anyways, jeg tænker faktisk, at det her, det var et super fint sted lige at stoppe. Så kan vi jagte videre med hensyn til... Med hensyn til de der, The Wild Hunt og sådan nogle ting. Men hvis I stadigvæk rigtig godt kan lide det her, så kan I vise det super, at vælge at smide videoen her et like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet til det, som at vi sidder og foretager sig i dag, så er I naturligvis rigtig hjertelig velkommen til at komme med dem. Og hvis I er spritny her til min kanal, så rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber virkelig, at I har nyt det her så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner på. Og så indtil næste gang kan I passe rigtig godt på jer selv og på hinanden. Mit navn, det er Carsten Kamme. Vi ses til meget mere The Witcher 3.